God aften og velkommen til Natholdet. Mit navn er Anders Breinholt. Det er vi helt stensikre på. Men jeg er meget bekymret for hendes kæbe. Der er ingen, der venter her. What the fuck is going on? Jeg bliver nødt til at afbryde det her, Anders Nielsen. Vi når ikke mere, men tak fordi du er med. Okay, hej hej. Der er masser af kræmmere, blandt andet Knud fra Hobro. Det var lige skæbne. Vi skal fiste hele natten. Det er meget rart at se, hvem der rammer. Det går bare knallerne ondt, når de rammer jaderne.